Jeg har lavet en papkasse med et hul i, hvor jeg har sat glasset fra en lup, altså et forstørrelsesglas. I den anden ende, der har jeg tapet min telefon op mod kanten. Der skal man lige lægge mærke til 2 ting. For det første, så kører der en film, hvor billedet vender på hovedet. Jeg har låst den der skærmrotation, sådan, så den ikke vender det rigtigt. Det er Shrek, der er, han vender på hovedet. Det er den første ting. Den anden ting, det er, at jeg skruet op på fuld lysstyrke. Det skal man nemlig i det her lille forsøg, fordi det jeg så har lavet, det er en projektor. Skærmen på min telefon den er simpelthen ikke stor nok til at se Shrek, så nu sætter den lige i gang her. Og nu kører filmen, så putter jeg lige det her på, det er bare lige et låg, så nu er der lukket. Og så skal vi lige ind på toilettet her, fordi der er helt bælragende mørkt. Kom lige med her. Skal se op på væggen her. Kom med. Skal vi så ind i mørket? Ja, kom ind. Luk døren. Helt trykket her. Jo. Og så se på væggen her. Ja, det er rigtig godt. Er det ikke rigtig godt? Jeg har overhovedet ikke set noget. Der. Ja. Kasper Bertelsen. Ja. Hjemme lavet biograf, du. Jeg har ligesom Oxford-show. Er det ikke hyggeligt? Det er faktisk meget hyggeligt. Jeg tænder altså lige lyset, mens. Ja, så kan man se, at det er en væg. Nej, altså der er den er ikke super stærk i... Ej, det er derfor, at man skal skrue op på max lys. Og så er det også derfor, at man skal være et meget mørkt sted. Men det er fint bare hyggeligt i den her biograf. Ja, så sådan en lokum, det er typisk... Okay. Ja. Men det synes jeg er fint. Man skal ikke spise popcorn i den her biograf.